Hello everybody, it's me, Luna Shadow. Yeah, my Minecraft character's name is not Luna Shadow, it's Black Snow 1657. And Happy New Year to all of you. Let's continue. I am here alone, actually. This is what me and my friend Lara tried to do, but we didn't continue. But now let me get some fireworks so we can. Where is that? Where's that? No. Here, fireworks. Do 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 do. That is enough. Do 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 do. Let me do this. Oh. No. Da, da. A minute. Ding. Putting that one in there, and that one over here. And now, to the bottom. Or a switch. That matter. That did not work at all. Oh, it did. Right here. Switch sucks. Amnesty button maybe. I'm trying to figure out of this. I'm not really good at that. At it, but I will try. I guess my neck just did that. Very delightful of it. Happy New Year! Happy New Year, guys! For all of you. Help me just do it today. Oh, not in there. Yeah! Wrong one. Dang on the phone. My computer do not work at all. So sorry, guys. My computer do not work, so it's very difficult, I should say.
Really? It is. Guys, it's actually difficult. I'm not lying, actually. And yes, this is my house. This is how it looks like. It's not finished yet. I need to do this. So it look like right underwater. Right underwater. So really hard to do. I'm not really smart at it, but I'm trying. Okay, we have a tower there. You need something light up. Ooh, those pattern. Okay, can I put it down? No, I can't. I can't put those down here. I can put lily pads. Those are beauty. Not too much. Oh. Oh yeah, if you can hear fireworks outside, it's actually some people. They're lighting them up. Lighting them up. I'm making a bridge out of lily pads. Bridge. Out of lily pads to the other side. This is look pretty. There, we have lily pads now. This is how it goes, and my best friend is not done yet. She still has come on, but I am helping her. Am I not a good friend if I help her? Should I say? I really have a bad accident as a really bad actions for English. My little sister is 11 in Denmark, so we speak Danish. So yeah, that is how it goes. That is how we are here. Some of my people don't speak that much English to each other, but it's really that simple. Wait, I need to stand here because I got a magician. A magician. Wait, you guys want a face reveal? Then okay. Hi. I have a face reveal right now. And here am I. Hey guys. Face reveal. I playing on a phone, so if you see something grateful, I need to stand video here, but I come back in 5 seconds. Hej alle sammen, jeg er tilbage igen. Hun er kommet på. She is on now. Yeah, we're filming the pool now. Ush. Du løber
bare have fjernet det ekstra blok ned under vandet. Hvad laver du? Ja. Det her er mit hus. Hun skal i gang med at bygge sit nu. Hun byggede bare lige sådan, så hun har et strand. Ligesom jeg har gjort her. Hvorfor tror I, at det der lille pat? Det er en bro. For dem, der ikke så, inden jeg stoppede. Laura, det her er mit nye skin. Der passer til mit navn. Wow. Kan du se, det passer til mit navn? Ja. My name? Ariette Luna Alive. Lort. Wow. Jeg kan ikke se du er live. Ow. This will show you the all of my skin. This is how it looks like. And in here, you see the whole of it. That is how I look like. Like this. I look like this, actually. Thank you. She is still beginning. Ah! I did not use my bridge. Hey, Laura? Jeg så en rød. Hallo. En rød nu. Hvad laver du? Bliver du øredøv? Ja. Det er ikke mig, der har musik på. Er det navn, du har på Minecraft? Er det mit navn? Det er det navn, som du har på Minecraft. Hvorfor? På YouTube. Oh. Det er ikke mig, der valgte det her navn. Det er min far. My dad valgte. He did that. Jeg vil kun hedde Luna Shadow, men jeg kunne ikke. Det lader mig ikke. Hold da bare mig gå væk. Undskyld. Hvorfor? Du skal bare lige hurtigt gøre noget. Hvorfor? Hvad skal du gøre? Ja, hvad skal du gøre? Jeg går live. Du går live? Ja. Har du en YouTube-kanal? Jeg tror det. Actually, if you wanna follow her in Minecraft, her name is Laura 5151. Yeah, 5151. And I already told you mine, so I love this skin more than anyone. I also have one with a mask on. Vaseline is mentioned. I basically was pretty face, but it's definitely one. So did he. What are you doing? Laura, kan du hygge mig? Hvad laver du? Hvad laver du?
sådan her. Hvorfor? Det er jo hyggeligt, der må du gøre så. Det er Lunas' varme. Hvorfor ødelægger du... Hvorfor Der bygger lige et hus. du bygger et hus? Du vil ikke bygge et hus her? Og Luna, det er min fætter, der bygger huset. Så det er fætter, der bygger huset. Ja. Han bygger sit eget. Luna, han kan ikke høre dig. Han kan ikke høre mig. Nej, ikke så godt. Er det fordi, du har høretelefoner igen? Derfor? Luna? Ja. Skru din mikrofon mere. Sådan her? Ja. Er han god til at bygge et hus? Ja. Han er i hvert fald bedre end dig. Ja, men jeg ved flere ting. Jeg er god til at indrette hus. Jeg er ikke så god til at bygge dem, men jeg er god til at indrette dem. Isabella? Isabella? Hers. Har du været med til Dortmund? Ja. Nej, ham derude. Vi? Jeg ved ikke, om jeg ved det. 2000 Nej, om Messi. Hvad stiller du den der mor? Du ved at jeg har en røre. Jeg er Luna i røre. Hej far. Hej. Jeg snakker med Laura, mens jeg laver en video. Nå. Og det er hendes fætter, der bygger sit eget hus i mit verden. And guys, that was my dad. Han har også mere. Det er hendes nevø, der bygger i min verden. In my world. I don't know how to say it in your language. English. Det er hendes nevø. Jeg siger ikke, I skal fjerne alt det der konfetti, men alt det andet, jeg skal ikke gå. Ikke nevø. Fætter. Det er hendes fætter. Jeg har mange kusiner og fætter. Fætter! Laura, hvor mange kusiner og fætter har du? Jeg ved, du har 2. En kusine og en fætter. Jeg har Ellen, Emily, Mia, jeg har en kusine. Hvad laver du? Nej, Laura, nej. Viser de trapperne. Stoppede det bare? Ja. Jeg kender det. Det gjorde det. Lige der. Stoppede bare sådan her til at falde. Jeg er ikke noget inde. Går I ind på det? Skal lige se. Nu skal jeg indrette. Laura? Ja? Måske det tager lidt længere tid for ham at bygge sit hus.
Ja, jeg tror, at det skal være pænt. Det kan jeg godt forstå. Han har ligesom også spillet Minecraft længere tid, end jeg har. Så er det noget godt. Og plus jeg har... Du har hvad? Jeg har den samme kjole, som mine 2 kusiner har. Åh. Nå, så har man set det med her. Min dejl. YouTube. Min ven Stine. Laver du ikke live, Luna? Jo. Ej, jeg laver ikke live. Jeg laver en film. Det er derfor, jeg ikke kan finde din live. Jeg havde allerede sagt, at jeg laver en film. Og så Luna, du er ikke ved at være meget træt. Nej, hvorfor? Hvorfor skulle jeg være træt? Fordi det var kommet nu. Overhovedet ikke, far. Du lyder lidt træt. Nej, det er på grund af, at jeg er hæs. Derfor. Nu siger min far, at jeg er træt. Er det dig? Hej. Luna? Mm. Er du i gang med dit, imens min fætter er i gang med sit? Jeg er i gang med at putte lys i mit lige nu. Ja, men da jeg og min fætter er færdige, så går vi ind på Adopt.me. Jeg er også i gang med at dekorere mit. Lige. Men vi går ind på Adopt.me, når min fætter er færdig. Hvorfor? Hun vil gerne... Jeg vil gerne spille det med min fætter og min kusine og dig, Og har jeg ikke allerede en af dine kusiner som ven? Victor stadig vil med min fætter? Det tror jeg ikke mere. Hun har en kæreste efter året. Så vidt som jeg kan huske. Er det ikke ham, den skøre? Hvad? Er det ikke ham, den skøre, som der er din fætter? Det er... Det er Rasmus. Yep. Skøre Per. Luna siger, du skør. Og han er skør. Ja.
skørepære. Hvad? Ej, Luna, du skal ikke kalde ham skøre, Per. Luna, altså. Og det var det eneste, der passede. Jeg er 5 år. Hvordan? Ja. Vi går ind på et dot lige nu. Okay, vel lige. Jeg siger den ikke. Hi guys. And don't forget to subscribe my video, and don't forget to hit the bell so you don't miss a single of my videos. Bye.